Hej alle sammen og velkommen til den her video. Forleden der lavede søde Jasmine Lind en video, hvor hun spiser mig, og hun sendte den så videre som en challenge, kan man godt sige, og udfordrede mig til også at spise som en anden. Og det har jeg selvfølgelig tænkt mig at gøre i dag. Jeg har lavet rigtig mange videoer, hvor jeg spiser som forskellige mennesker, så i dag skal jeg så spise som en anden YouTuber. Og jeg har valgt at spise som Louise Marlene Hansen. Hun er også fra Odense ligesom mig, så synes jeg var lidt hyggeligt, og hun laver rigtig mange sådan nogle madvideoer også, som jeg elsker at se. Jeg elsker at se madvideoer, jeg elsker at lave madvideoer. Så derfor synes jeg, det var oplagt at prøve at spise som hende. Det er simpelthen det, vi skal. Der er nogle super lækre ting, der er på programmet der. Jeg vil lige sige en lille disclaimer, at jeg ikke har fulgt en video til punkt og prikke, men det kommer der en forklaring på, og jeg håber, I synes, det er okay. I hvert fald, det bliver spændende, det bliver sjovt, og jeg sender selvfølgelig også udfordringen videre til Louise. Okay, så til morgenmad, der får Louise simpelthen noget yoghurt med noget chokolade crunch og nogle blåbær. Jeg kan ikke se, hvilken yoghurt det er. Jeg tror faktisk heller ikke, hun siger, hvilken yoghurt det er. Så jeg tager bare en yoghurt, jeg vil spise, som jeg også kan tåle. Det er sådan lidt det, der er problemet, når jeg skal følge andres videoer, at jeg måske ikke kan tåle det hele. Men ja, jeg laver noget yoghurt, og jeg har noget chokolade crunch. Nok ikke helt det samme, for det kan jeg heller ikke se, hvad min blåbær har i hvert fald, som er det samme. Så lad os lige få bikset det sammen. Det er nemt at lægge om morgenmad. Jeg kan ikke finde noget stativ til mit kamera, så det må lige blive lidt primitivt. Jeg tager noget Easy Choco Crunch. Det er lige den Choco Crunch, jeg har. Og så tager jeg noget helt almindeligt Alpro yoghurt, fordi det er den yoghurt, jeg lige havde. Og blåbær. Jeg glemte blåbær. Jeg ved ikke, det er virkelig stressende. Jeg skal ud af døren lige om lidt. Jeg plejer aldrig at filme sådan nogle her videoer, lige når jeg skal noget. Og blåbær. I står seriøst op på et glas lige nu, så jeg håber, I bliver der. Jeg ved ikke, hvor meget yoghurt du plejer at få, så vi må bare putte en god shot op og tænke, at det er det, vi skal have. Og hvor meget crunch, det ved jeg faktisk heller ikke. Du har dækket alt yoghurt med crunch, så ved man, det er rimeligt nok. Og så tror jeg bare, det er en håndfuld blåbær-agtig, man lige skyller. Der var noget, der var meget koldt der. De har jo stået på køl, så de er meget, meget, meget kolde. Det kunne sikkert også lækkert nok. Jeg tror bare, der var en, der var dårlig. Væk med dem. Det må være en håndfuld, jeg vasker. Godt, så har vi vasket blåbær op på toppen med dem. Woo! Det vil jeg sige er en ret nem og lækker morgenmad i hvert fald. Vi skal selvfølgelig lige have smag på det. Ikke fordi jeg ikke har smagt på yoghurt med det her før. Jeg har selvfølgelig ikke lige smagt det med blåbær, men altså. Wow, et lys her til morgen. Okay, jeg plejer tit at sidde og filme her. Er det fordi jeg er tidligere op, end jeg plejer eller sådan noget? Wow, jeg kan ikke sidde her. Jeg smager. Jeg har en bid med både blåbær og yoghurt og crunch. Smager godt. Lækkert. Jeg vil spise det. Og så ses vi senere. Det er det næste mad. Så er det simpelthen blevet tid til frokost. Og til frokost, der spiser Louise en salat med, jeg tror det er iceberg, tomat, peberfrugt, majs og sådan noget. Og så sådan nogle kyllingespyd i ovnen. Det har jeg aldrig prøvet at lave på den måde før. Og et flyt også, så vi skal have gang i min lille ovni her. Tag lige den her ud. Åh, den er så beskidt, vores ovn. Jeg havde den lyd. Altså hun viser ikke specifikt, hvilket slags kyllingespyd det er, hun får, men det her, det var lige det eneste, jeg kunne finde, hvor jeg var nede at handle, så det er sådan nogle sweet chili nogle. Hvor mange er det, hun får? Jeg tror, hun får 3, så jeg får også 3, og jeg laver også til Niklas, så vi skal have 6 i gang. Og hvordan laver man dem her? Jeg ved ikke. Jeg vil vide, hvordan jeg gjorde, hvis det var sådan from the bottom. Ovn. De frosne sættes i en forvarmet ovn. Okay, vi er ved at forme 180 grader. Godt. Hun får også et flyt. Det her, det var det eneste, jeg kunne finde, derfor jeg handlede. Det må være dem, vi skal. Det er bare et flyt, men jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg tager alle de her frys ting ud, når jeg skal lave salater, så hvor ovnen lige skal varme. Så vi putter dem lige tilbage. Af salat skal vi have fat i iceberg og rød peberfrugt, tomat og majs. Jeg tror, det var det. Det er faktisk lidt tosset, for jeg elsker salat, men jeg laver det aldrig til frokost. Det kunne være, det var noget, jeg skulle begynde at gøre. Det er faktisk en ret lækker frokost, føler jeg. Jeg har ikke engang spist lige nu. Jeg har ikke engang lavet lige nu. De ligger stadig der, men derfor føler jeg stadig, det er lækker frokost. Jeg føler faktisk, det er en lækker dag i dag. Ovnen er klar nu, og det er flytende også, og de her kylling. Jeg kan ikke sprede dem her fra hinanden, og det er sindssygt irriterende, at jeg ikke kan det. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, de ser lidt sjove ud. Jeg har aldrig fået kylling sådan her, men jeg tænker, at de ser som de skal. Jeg ved ikke. Det der ligner rå kylling, men jeg ved ikke, om det er rå kylling, men resten ligner ikke rå kylling. Jeg er lidt forvirret, men ja, de skal nok bare ind og have de 13 minutter, så skal de nok blive gode. Og så laver vi lige en lille timelapse af mig, der skærer noget salat. Jeg er muligvis kommet til at lave lidt for meget salat i forhold til, hvad Louise lavede. Jeg har også lavet til Niklas uden tomater, men det er jo bare salat. Det går nok. Det kan også være, at der ser mindre ud heroppe fra. Det var mere den vinkel, vi så hendes. Mit, det ligner bare et ordentligt bjerg. Men det er fint nok. Jeg er sulten. Salat er godt. Jeg har absolut ingen idé, om det her ser ud, som det skal. Jeg ved det virkelig ikke. Men de har fået så lang tid, de skulle, så det burde være færdigt. Så har vi hele maden her. Min kæmpe salat. Jeg synes, at Louises kyllingespyd så bedre ud end mine. Jeg ved ikke. Jeg synes ikke, de her ser så gode ud. Jeg må bare prøve. De skal nok være fine. Flyt elsker jeg, men ja, jeg
sulten, så jeg skal ind og spise nu. Noget jeg faktisk også lagde mærke til, det var, at Louise drak sådan en e-kilde citrusnød. Og jeg fandt det faktisk derude at handle i går, men jeg kunne ikke få lov til at købe det, men jeg ville købe sådan 30, så jeg var sådan, det gider jeg ikke. Så desværre kommer jeg ikke til at drikke sådan en i dag, men jeg havde godt set det, og jeg havde godt tænkt, at jeg skulle det, men desværre. Men nu skal jeg have min mad og lige ud og køkkenet op. Men mad først, og så skal jeg nok melde tilbage på, hvordan det smager. Jeg kunne ikke lige filme lige før, for Niklas havde lige noget tysk halløj, han skulle have ordnet, men nu er han her til at spise frokost. Og ja, som I kan se, så er der stadig kylling på min tallerken, fordi jeg kunne ikke så godt lide det. Det må være nogle andre, Louise har i hendes, tror jeg. De så lidt bedre ud. Men Niklas kan godt lide dem. Er det en god frokost? Mm. Men det var lækkert at få salat til frokost, det får vi aldrig, så det var virkelig lækkert. Og det der flyt, jeg elsker flyt. Jeg spiser bare ikke så meget brød, men jeg elsker flyt, så det var også lækkert. Men nu bliver jeg nok snart hurtigt sulten igen, nu når jeg ikke har fået kylling, jeg kun har fået salat og brød. Men så er det godt, vi har en snack, vi skal have senere, så stay tuned for that one. Det er blevet tid til en snack. Og til snack, der får Louise simpelthen tukiks og hummus og gulerødder. Jeg finder lige ting med tukiks. Og jeg har også købt noget hummus. Jeg elsker hummus. Hummus. Og så har jeg købt nogle gulerødder. Skal det også være til dig, eller er det kun til mig? Jeg kan også godt spise. Du kan også godt spise, ja. Jeg kan altid spise. Du kan altid spise. Jeg gør det klar. Det er så lang tid siden, jeg har fået hummus, og jeg elsker hummus. Så jeg er faktisk virkelig, virkelig optur over den her. I får lige et live taste test. Gulerødder. Ej, jeg elsker hummus. Mega lækkert. Og sundt. Hummus er sundt. Gulerødder er sundt. Det her skal jeg gøre noget mere. Jeg taler med mad i munden, så jeg lukker ikke kan lide. Jeg skal nok spise, og så ses vi senere. Det her er de sørgelige rester. Jeg har ædt så meget, der ikke bliver gulerødder tilbage, der ikke bliver kiks tilbage. Jeg har også fodret den ikke, jeg slet ikke, men øj, det var lækkert. Vi skal lave noget mad. Og i den video, jeg følger fra Louise, laver hun ikke selv aftensmad. Der får hun bare noget serveret, så man ser det kun lige hurtigt. Og det kunne jeg ikke nå at sådan danne et overblik ud af at se, sådan, hvad det var. Så derfor har jeg valgt at gå ind og kigge på en af hendes videoer, hvor hun laver. Jeg tror, det er en video. Okay, nu skal jeg lyse. Skal jeg lige lade være med, hvad jeg snakker. Så hvad jeg prøvede at sige var, at jeg kunne ikke se ordentligt, hvad det var, hun fik at spise i den video, som jeg ellers spiser fra. Så derfor har jeg gået hen i en anden video, hvor hun har filmet alle sine aftensmadder i en uge. Og der har jeg fundet en opskrift på pizza, som skulle være lidt sundere, en lidt sundere bund. Og det synes jeg så mega lækkert ud, så det er det, vi skal prøve i dag. Så jeg skal bare i gang, for klokken er blevet alt for meget, og vi skal også have dessert. Så jeg er sådan lidt, det er bare nu, at vi skal lave det mad, for ellers så kan jeg ikke spise dessert. Så ja, pizzadej med hytteost. Det er spændende. Den er også inde på hendes blog. Jeg blev sådan totalt creep, der bare har kigget alt igennem for at få det hele i orden. Vi skal have fat i en skål, og så skal vi have sådan noget, der hedder 250 gram havregryn og 350 gram hytteost. Vi siger skål, vi siger 250 gram havregryn. Wow, det er faktisk ret meget. Så skal vi også have hytteost, og jeg tror, det var 250 gram. Nu håber jeg ikke, at jeg kigger forkert. Okay, det var 350 gram. Jeg har kun 250 gram, fordi de her laktosefri skås kun er sådan noget 250 grammer. Så vi håber, det går. Vi smider det i hvert fald ned i. Okay, lyset er altså free. Nu bliver jeg helt mærket, hvad der sker. Så var der hytteost. 4 æg også skal vi også have. Jeg er så sulten, så jeg gør faktisk det hele lidt hurtigt. Godt. 1 æg. 2 æg. 3 æg. 4 æg. Sådan der. Så skal vi have en teske bagepulver. Det må være en teske ish. Og en teske salt også. Bum bum. Og det må faktisk være det. Vi skal lige have blandet det her. Og så skal den hæve i 10 minutter. Det her kommer nok til at larme lidt. Det bliver sådan grovagtigt. Det ligner en lille bitte smule noget havregrødsagtigt noget. Men det skal lige stå og samle sig i 10 minutter. Imens gør jeg resten af tingene klar og forvarme ovnen og sådan noget. Så vi er klar til at lave det. Den skulle simpelthen være ready nu. Så vi skal have den over i den her. Og så skal den bage i 10 minutter. Minutter før vi putter fyld på. Prøv at gøre det med en dejskrabber, det ved jeg ikke om er godt. I really don't know how to do this. Oh my god, det sidder fast på den her, det er nok ikke så godt. Hvordan skal der være nok til en helt brædepande her, du forstår jeg ikke. Hvorfor føler jeg, at der næsten ikke er noget her? Kan man bruge sådan en her til at presse det ud og skubbe det ud, hvad? Det er ikke meget lov nu. Det bliver simpelthen ikke bedre end det her. Nu skal den ind og bage 10 minutter i ovnen, og så skal den have fyldt på. Nogle af de ting, jeg så, der kom på pizzaen, det var blandt andet skinke, pepperoni, cocktailpølser og ost. Så det skal vi gøre. Og til pizzasauce, der brugte hun faktisk bare ketchup. Det har jeg aldrig prøvet før. Det må være en første gang for alting, så det prøver vi i dag. Hold da op. Den er puffet lidt op og blevet mere fast. Fået nogle brune kanter, så jeg tænker bare, at vi får smækket noget fyldt på. Så hun putter fyldet på, før hun putter ost på, i hvert fald i forhold til hvad jeg gør. Jeg plejer at putte ost på nu, men fyld it is. Nu går vi crazy med pepperoni her på. Der skal bare loads af det. Jeg kæmper for at få hele pakken til at være her. Det er så dumt, men jeg sidder ikke her, at der er noget, der går til spilde. Sådan der. Så tager vi lige en omgang cocktailpølser også. Det er ikke noget, jeg får så tit på pizza, men jeg elsker det, så jeg burde gøre det noget oftere. Og så blev det tid til osten, og der bruger vi bare revet mozzarella.
Den er sådan rimelig godt loaded, den her pizza. Den skal i ovnen nu, jeg tror også til cirka 10 minutter, og så er der endelig mad. Så er der altså pizza. Osten er måske stadig lidt lys til mig, men jeg har givet den mere end de 10 minutter, hun sagde, den skulle have. Men jeg synes, den ser lækker ud, så jeg glæder mig så meget til at smage den, så jeg tror altså virkelig bare, at jeg skal have skåret den ud. Og så er der ved at være mad. Alle vores store tallerkener er til vask i vaskemaskinen, som vi må spise på små tallerkener. Men jeg glæder mig til at smage, jeg må hellere smage nu. Den ser god ud. Ja, det gør den faktisk. Den er varm. Hvad er det for en bund? Det er noget hytteostbund. Jeg synes faktisk, bunden er fin, men jeg savner almindelig pizzasauce. Jeg synes, ketchup bliver for sødt til min smag. Men det er jo igen, hvad man bedst kan lide. Østen er god. Jeg lige smidt røgen. Har stadig en top på, men fordi det er vildt varmt. Jeg føler, den mætter virkelig meget, den her pizza. Mere end sådan, jeg plejer. Nu er vi også blevet vant til at lave pizza på sådan en tortilla bund. Vildt smart og vildt hurtigt. Og det her, det er jo sådan en lidt tykkere bund og lidt noget andet, men man bliver virkelig mæt, vil jeg sige. Det her, jeg er kun på mit andet stykke, og jeg føler kun, at jeg kan spise nærmest et stykke mere. Det er sådan ret vildt. Det er en ny følelse, og det er ret rart også. Men ja, der skal også være plads til dessert. Så er det blevet lidt senere. Jeg er stadig meget mæt, men Louise spiser altså også pandekager til sådan aftens snack dessert noget, så det skal vi selvfølgelig også have. Jeg har først prøvet bare at skrive den opskrift ned, hun bruger, men jeg overvejer at se, om jeg kan sådan dele den ned i en tredjedel, fordi der er tre æg i, men hvis jeg kun så bruger et æg og sådan cutter derned, fordi jeg er sådan lidt, vi er virkelig ikke særlig sultne, så jeg føler ikke, at vi kan spise så mange pandekager som en hel portion, så nu prøver jeg at se, om jeg kan lave en tredjedel, og så kommer der, hvad der kommer. Så vi skal have et æg. Og så prøver vi at skalere ned derfra. Og så noget sygt, jeg overvejer at gøre. Og det er rigtig sygt, for jeg kan ikke tåle mælk. Men jeg har ikke noget plantemælk. Så jeg overvejer faktisk bare at tage almindelig mælk. Fordi det bliver så lidt stegt, og det plejer ikke at være noget problem for mig. Så det tror jeg lige at gøre. Hey Google, hvad er 500 divideret i 3? Okay, vi bruger sådan et halvt deciliter mål. Det er lige før, jeg kun tror, der bliver til to pandekager, og det er derfor, jeg tænker, så klarer jeg dem sgu nok med almindelig mælk. Okay, der er i hvert fald en, og så kommer jeg 6. Ja, ja, det må være det. Jeg burde altså godt kunne tåle lidt pandekager, jeg ved det ikke. Jeg bliver syg af mig selv. Og det var mælken, så mangler vi det, der hedder... En spiseske i sukker, men hvordan gør man så det, når det er tredjedel? Det laver man vel bare lige et drys. Sådan der. Hey Google, jeg er 250 divideret i 3. Hold da op. 83,3333. Vi siger bare 83, okay? Godt. Okay, der kom 100 gram i, fordi jeg lige prøvede det lidt hurtigt. Nu prøver vi at piske det sammen, og så er det pandekær snart. En lille smule dej, vi har her, men det burde altså være nok til to personer. Så jeg har taget en pande og puttet noget olie på. Den skal lige varme op, og så går vi i gang. Jeg har desværre ikke nogen fancy pandekagepande, som Louise har, så jeg bruger bare en almindelig. Jeg bruger også bare olie, for vi har ikke noget smør. Så kører vi, tror jeg. Jeg ved slet ikke lige, det er lang tid siden, jeg lavede pandekær. Er det ikke lidt meningen, at den første altid skal blive lidt dårlig? Jeg kunne ligesom ikke rigtig sprede det ud. Jeg tror, jeg putte for meget olie på, og så bliver bare sådan en rigtig tyk lille oliepandekage. Det har vel også sin charme. Det blev kun til to små pandekager til hver, men det er altså også rigeligt, for ingen af os er altså sultne overhovedet. Så ja, det er kun godt. Og så skal vi have noget is til. Jeg er nok lidt af en freak, for is er ikke min foretrukne ting til pandekager. Det plejer ellers at være alles foretrukne ting. Men jeg har en vaniljeis her fra Spir, som er vegansk, så jeg i hvert fald ved, at jeg kan tåle den, selvom nu har jeg puttet mælk i pandekagerne. Men det er noget andet for mig i hvert fald. Min mave. Det ser da meget godt ud, det her is og pandekager. Det må være en pandekage med lidt is. Jeg skal nok lige lave et taste test. Jeg smager lige pandekagen bare råt. Den smager en pandekage. Sige jo, jeg spiser en pandekage råt, selvom den ikke er rå. Så har vi et stykke her med isen til, det er min. Det er højt. Ja, det plejer is at være. Ja, jeg har godt lyst, den har min is. Nu skal jeg i hvert fald bare spise min pandekage, for klokken er 9:30. Jeg plejer ikke at spise så sent. Jeg er sådan typen, der er mega snacksulten sådan om formiddagen, og så efter aftensmad, så er det sjældent, jeg er snacksulten. Wow, jeg bliver blind lige her. Jeg vil sige tak for i dag. I hvert fald, der er ikke mere mad for i dag, og jeg har spist alt det samme, som Lise spiste i hendes What I Eat In A Day og aftensmadvideo. Jeg håber, I synes, det var mega hyggeligt at se. Jeg håber selvfølgelig også, at I følger med ind hos Louise. Hun hedder Louise Malene Hansen på YouTube. Men i hvert fald, det var super hyggeligt og sjovt at lave, og jeg elsker at lave sådan nogle her videoer. Så sig endelig til, hvis I vil se flere lignende. Og ellers vil jeg bare gøre det hurtigt og sige tak, fordi I så med. Det håber vi ses i min næste video også. Hej hej!